Hvad så alle sammen? Velkommen til min kanal. Som I kan se ved titlen, så er det en latest pickup video, og jeg har en masse fede ting. Men inden vi lige starter ud med at vise mine ting, så har jeg jo fundet en vinder på den her Carl's Kicks hoodie. Vi kan lige tage den ud. Som du ser her. Den har Carl's Kicks hoodie deadstock, størrelse medium. Og vinderen på den, det var christian29@gmail.com. Så jo, jeg har skrevet en besked til dig over mail. Og jo, du har lad os sige 3 dage til at svare. Hvis du ikke når at svare, så finder jeg en ny vinder. Men jo, tillykke til dig. Og alle jer andre, som deltog, men ikke har fået, som ikke har vundet, så bare vent, der kommer masser af giveaway løbende hen ad året. Og nu har jeg rundt 10.000 subscribers, så det er jo super fedt. Og jeg håber på at lave en lidt sjov og lidt anderledes 10.000 sub special video. Og finde på noget kreativt. Men jo, lad os bare gå i gang med den her latest pickup video. Og tusind tak for 10.000 subs. Okay, jo. Så det første, jeg har købt, det er, fordi jeg havde fødselsdag den 29. november, og tak til alle jer, der skrev tillykke. Og så har det lige været jul, det var der i går. Så jeg har fået en masse gaver, og så har jeg også haft en masse penge til at kunne købe noget. Så jo, så det første, jeg har købt, det var, jeg vil gerne have en fed hue. Og Acne, det er en af mine yndlingsmærker, så jeg er ude og investere i den her Acne hue. Det var lige taggen, der faldt ud der. Du ser, Anja laver et rigtig fint job med at lave tags på der ting med kvittering og sådan noget i. Men jo, den her uge, den kostede, ja, nu siger jeg kun, du lyder som om det er endnu, men 450 kroner kostede den. Og det synes jeg, det er en fin pris, hvad deres andre uger kostede inde i butikken, fordi dem de havde, hvor at Anja logoet det var større, de kostede 900 kroner. Så jeg synes 450 kroner for den her, det var ikke så slemt igen. Så jo. Det var den første ting, jeg købte, og den har jeg brugt rigtig meget til videre, og den er super glad for. Jeg kan stærkt anbefale den, for den er virkelig dejlig varm. Så har jeg været ude, fordi jeg skulle have nogle nye beaters, fordi mine Nike Spartans, jeg har glemt dem inde hos en af mine gode kammerater. Og så, jo, så var de, der var huller i dem og sådan noget, så jeg skulle have et nye på sko. Og jo, inden I siger noget, fordi nu kan I godt gætte, hvad det er. Det er et par Beluga 2.0, og jo, jeg sagde i min forrige video, at jeg synes, de er døde. Og jo, det synes jeg stadig, men som jeg siger i videoen, som mange ikke lægger mærke til, men heller ikke lytter til, så synes jeg stadig, det er en af de fedeste VR2'er, der er blevet lavet. Og det er stadigvæk en super behagelig sko. Og jo, derfor har jeg været ude og købe den, fordi den er jo rigtig billig. Altså, jeg fik den her under retail, så det var rigtig fedt. Du kan allerede se, at jeg brugte den rigtig meget, fordi det var min beater, og den er super lækker. Så jo, sådan en har jeg også været ude og købe mig. Og jo, jeg anbefaler den stærkt. Men jeg synes stadigvæk, den er død, altså hypen omkring dem og sådan noget. Også bare, jeg var inde i Aarhus her for lidt for, det var 3 dage siden. Og der kunne man stadigvæk få blue tints inde i Naked i størrelse 40, jeg havde det i. Nu er det jo ved at blive jul, så der kommer en masse julefrokost, der man skal til og sådan noget. Så derfor skulle jeg have mig en polo. Og derfor har jeg været ude og investere sådan en her Acne polo, som du kan se her. Den er super lækker, har også tagsene, der sidder på her. Og jo. Den her polo var super lækker, men allerede efter en uge, jeg havde haft den, så var den øverste knap allerede ved at falde af med syningen. Men så er det godt, at jeg har en mor, der er fint god til at sy, så hun har siddet den fast igen, så det er jo super lækkert. Men jo, en super lækker kvalitetspolo til her om vinteren til nogle dejlige julefrokoster, og så også bliver den rigtig fed til sommer, når man kan gå med den der. Så var det jo juleaften i går, og så fik jeg en hue, en Kenzo-hue, jeg kan lige tage den ud. Men desværre, så er den lidt for lille, så jeg kan desværre ikke bruge den, så jeg er nødt til at sende den retur. Som kan se her, så står der så Kenzo Paris. Men det er en super fin hue, synes jeg. Den er også virkelig lækker, men desværre så er den for lille. Og så har jeg også lige købt min egen hue, så derfor så skal den sendes retur desværre, men ellers en super lækker hue til her om vinteren. Så var jeg så heldig at få et rigtig lækker julegave. Og af mine forældre. Og som I kan se her, så er det fra Gucci. Og det er den ting, jeg ønskede mig allermest i år. Og jeg har snakket om at købe en i sådan snart et halvt år nu. Og jeg har aldrig rigtig sådan, sagt, okay, Alexander, nu køber jeg den. Så jeg har haft en ønske til min fødselsdag og julegave. Og det har jeg så fået. Og du kan se her, der er så den der kort holder ting, du får fra Gucci. Med kvittering. Og så her, så har vi en lille æske. Og når vi åbner den, så har vi lige, det er lidt ting, hvor vi vil tjekke sådan lidt papir.
Og så indeni her, som du kan se. Se her. Så har vi en lille tasketing. Jo, og så er der også sådan et byttekort ting. Herinde, der ligger selve en lille Gucci-pose, som jeg synes er rigtig fint, de gør. Og som I nok kan gætte, så er det en kortholder. Den her kortholder, den er super lækker, den er læder, hvor der så er det her GG-logo herinde i. Det er altså, det er en sådan sort farve, som jeg synes er virkelig lækker. Og jeg har tænkt på at købe den her, jeg ved ikke hvor lang tid nu. Og nu har jeg en, og jeg er så glad for den, fordi jeg træder ikke før det. Så havde jeg bare den normalt på, og jeg synes de bliver lidt for store, og man har aldrig mere kontanter nu til dags. Så derfor så den kortholder bare perfekt, synes jeg. Og sådan en har jeg så fået julegave. Så beholder vi det lidt high-end film, som I kan se her, så har vi en lille kasse. Og inde i den, der har vi en. Jeg synes personligt, det er en mega fed ting, der er måske nogen, der synes lidt mærkeligt, men en Kenzo drikkedunk. Som du kan se her, så er det Kenzo Paris, jeg har den tag nede og sidder her. Og det her, jeg larmer under, når man gør det her. Men jo, det her er en super lækker accessory, du kan stå på bare så sådan her med sagsene. Ellers så kunne du også bare. En super lækker ting, du kan have med i skole, eller hvis du skulle spille noget sport, så puller du op bare lige med sådan en her Kenzo-drikkedunk, og det er jo super, super fedt. Videre til næste item. Og der har vi også lidt Kenzo-fine, fordi at, Kenzo, det er, det er et rigtig lækkert high-end mærke, synes jeg. Så derfor har jeg også købt sådan en her, fået sådan en her, og det er, som I kan se, en Kenzo Paris crewneck fra deres nyeste kollektion. Og du kan se herinde i, så er der sådan nogle forskellige steder rundt omkring i verden. Så der er lidt varme, lidt is og sådan noget, lave og lidt palmer. Og det synes jeg, det er en super lækker crewneck, og jo, den er rigtig, rigtig, rigtig glad for. Kan stærkt anbefale at købe en Kenzo crewneck, fordi deres kvalitet, det er super lækkert. Næste item, vi skal ud i, det er et sådan en lille æske her, som I kan se. Også fra Gucci, men altså, det er jo det er super lækkert, når du skal lige over til damen, når du skal dufte godt, eller også bare i hverdagen. Så er der sådan en her, en Gucci parfume, Gucci deodorant, og det dufter altså virkelig godt, synes jeg. Så vi har haft den åbnet før for lige duft til det, og jeg har den også på lige nu. En Gucci deodorant, og så er der en Gucci parfume. Og så er det super lækker kvalitet, synes jeg, og de dufter vanvittigt godt. Og det er virkelig bare en lækker ting at have. Også normalt, hvis jeg bruger normalt Ralph Lauren parfumer. Men så når du skal lidt finere ting, eller hvis du lige skal hjem til damen, så er det jo rigtig fedt at lige have lidt Gucci parfumer på, fordi det dufter altså rigtig godt. Igen, så har vi lidt mere Kenzo, og her i først og fremmest, så er der tagsene til mine Kenzo sweatshirt. Så kan du se her. Men jo, så har vi et Kenzo cover. Og det er fordi, jeg egentlig sådan, jeg har altid gået med mobil med min iPhone uden cover, som I ser, og det har jeg også nogle af mine videoer. Men det er blevet træt af, så jeg ønsker mig et cover. Og så har jeg så fået det her Kenzo cover, og det er så. Jeg synes virkelig, det her cover, det er virkelig fedt med det pinke og sort. Jeg er rigtig stor fan af pink. Det er også derfor, jeg har en pink Agne Polo. Og jo, så det synes jeg ser rigtig lækkert ud, og det var bare noget, jeg skulle have. For jeg synes simpelthen, det ser så godt ud. Det var alt for den her Ladies Pickup video, og tillykke til Christian, som har vundet den her Carl's Kicks hoodie. Jeg har skrevet til dig, så finder vi ud af det med fragter det. Og hvis du ikke skriver tilbage i 3 dage, så finder jeg en ny vinder. No. I hvert fald, jeg håber, I kunne lide den her video. Den har været sjov at lave, synes jeg. Selvfølgelig har den været sjov at lave. Jeg elsker en box ting. Og til dem, som tænker, det var kun sådan dyre ting, du har fået at købe sådan noget. Nej, selvfølgelig er der også masser af andre ting, jeg har fået. For eksempel den her har jeg den har fået julegave. Og det er H&M. Og den ser jo super lækker ud. Der er jo den helt standard turtleneck. Nej, turtleneck. Hedder det ikke turtleneck? Det tror jeg, det hedder. Men den er i hvert fald super lækker. Og jo, så har jeg også fået en masse andre basic ting. Julegaver, som f.eks. Calvin Klein underbukser og sådan lidt forskellige små ting, og bukser. Og så her. De her bukser med en sådan sort stribe, der går ned af, som ser super fedt ud. Og jo, det var alt for den her video. Tusind tak, fordi I så med alle sammen. Og I må have en fortsat god jul, og pas på fingrene nytårsaften. Så jo, vi ses i næste video. Det var sidste næste video.